Recording. Kom så, Kasper. Det er klar til aftens kamp nummer 3. Det er i let sværvægt indtil 81 kilo her. Elite 3x3 minutter. I rødt hjørne og forsøger ABK Kasper Svendsen. Og i blåt hjørne fra Flensborg BK Martin Petersen. Og kampleder Jan Guldberg. Første omgang. Ja, det er godt, Kasper. Und atme! Atme mal raus! Schön atmen! Schön atmen! Kom. Ja! Ja! Mari, machst du gut, ganz locker! Komm, Tempo! Schön atmen! Ja! Tyskland. Nå ja. Det er godt, ja. Kom, prikke, Kasper. Kom væk. Så igen, Kasper. Schön lang bleiben, Martin. Schön ab. Genau. Schön. Ja. Kig på ham, Kasper. Und mit dem Körper mit. Schön, Martin. Und nachsetzen, komm. Ja. Ja, det er godt. Ikke tage paraden, når du står så tæt på, Kasper. Minute noch, Martin. Bleib lang, geh raus. Kom så. Genau. Mehr. Weiter. In die rechte Mitte. Das passt zur Klasse. Kom så. Ja, det er godt. Kom, igen, Kasper. Nu. Los, Martin, komm. Schön atmen. Genau, Martin. Sauber. Richtig so. Det er godt, Kasper. Noch 30, Martin. Die Linke zum Körper noch. 1-2. Kom igen. Ganz locker. Ja. Und jetzt du. Kom lidt bund i det slag. Sehr schön. Arme hoch, links weg. Ja. Ja, det er rigtigt, Kasper. Ja. Martin, raus da. Raus. Ja. Vi rammer. Ja, Martin, richtig so. Gib ihm. Ja. Ja, stark. Raus da. Ja, jetzt aber nach. Du, Boxland jetzt, du. Halt ihn nach. Jetzt aber nach. Ja, gut. Godt, Kasper.
I rødt hjørne fra Frisør ABK har vi Kasper Svendsen. Kasper er 22 år, og han bokser i dag sin anden kamp. Og hans sekundanter oppe i hjørnet, det er Mark Hulstrøm og Brian Lett. Begge to tidligere danske mestre, begge to tidligere OL-deltagere fra Barcelona. Det er bare Irving, der står. Men skal vi ikke lide Kasper komme? Kasper Svendsen, undskyld. Jeg kan ikke kalde løn for Lett. Nej. Og Irving, han er hollandsmester. Ja, lige præcis. Ringen fri. Anden omgang. Lass ihn gar nicht kommen, genau. Du fängst an, Martin. Kom igen, Kasper. Han kan ikke lide det der. Ja! Ja! Igen! Kasper! Igen! Ja! Ja! Kasper, han kommer godt. Kommst du jetzt, Martin? Fang du an. Så efter ham, Kasper. Komm, genau. Ganz locker, ganz locker. Og han bløder, Kasper. Kom med højre, Kasper. Kom igen, Kasper. Ja! Ja! Igen! Ja! Det er så stærkt, det der. Kasper, han kan ikke lide det. Han kan ikke lide det. Og uppercutten rammer. Nej, der er ikke noget med det der. Det er på ham. På ham, Kasper. Kom. Stop ham, Kasper. Ja, igen. Ja. Så. Kasper. Og det andet ringer han. Sådan, hr. Svendsen. Det er sgu linser med krummer i. Linser med krummer, du. Ja, de kom rigtig godt. Især anden omgang var god her. Ja. Og slutningen af første med uppercut. Ja, slutningen af første. Men der slutter jeg tror, han taber starten af første. Ja, han bliver god i sidste slut. Kampbaton der, det var Byro og Company. Byro, der står og er tryk på Kasper, det er super, det der. Og vinder af denne kamp på teknisk knockout. Og forsøger ABK. Godt komme ned herfra, du. Sådan, mand. Og jeg har det lige på video. Vi stopper optagelsen.